Esbjerg vil du have med hjem fra fabrikken. Velkommen til P4 Aften. I aften med Louise Dreisig. Og så kom vi godt fra land i denne her aftens udsendelse af P4 Aften. Det er lørdag. Der er måske dansegulv rundt omkring. Det kan være, der er hjørnetøj, afslappet udstyr og gode slumretæpper. Jeg ved det ikke. Alt er velkommen. Det er det, der er så fantastisk ved det her program, at vi hjælpes ad om playlisten her på P4, og du kan gøre mig en tjeneste ved at sende mig et forslag til, hvad jeg skal lægge ind i playlisten på kanalen. Det du kan sende mig en e-mail på eller også kan du sende mig et sms. Så skal du starte 4, lave et mellemrum, og så skrive, hvad det er, du godt kunne tænke dig at høre. Hvorfor? Og husk at skrive det der. Det hele skal sendes til 12. Og lad os så høre Christine Milton her med Superstar.